Udover sit arbejde som skuespiller og instruktør har Lisbeth Dahl involveret sig i arbejdet med at hjælpe ældre med at komme i gang med IT. I 2013 medvirkede hun i en udgave af portrætprogrammet Her er dit liv. Butikskæden Lisbeth Dahl, med H i Lisbeth, har ingen forbindelse til skuespilleren.